Pro-kamp. Guilherme Cardona mod Fuad Sandbæk. Catchweight-opgør på 59,5 kilo. Spændende start her. Meget opstemt brasilianer, der råbte Fuad under hans præsentation her. Og ligger også ude med at være den første, der ligesom tager initiativet. God low kick til begge fightere. Tydeligt at se hurtigheden og erfaring på low kicksene af Guilherme, der også cirkler rigtig pænt. Og altså har sagt i interviewet, som vi også hørte her tidligere, at Fuad får altså ikke lov til at tage ham ned. Sindssygt præcis en lille smule mere aktiv hovedarbejde af Fuad Sandbæk, der altså ikke må stå på lige linje foran Guilherme. Godt bodyshot eller bodykick her. Så det er altså tydeligt at se, at vi er i de professionelle rækker. Læser noget mere. Meget bevægeligt. Ja, Brasiliansk fighter, der kom første skud for Fuad Sandbæk, der er altså blevet læst tydeligt. Han kommer alt for langt udefra. Han bliver simpelthen nødt til at sætte det op mod den her brasilianer, der på ingen måde vil acceptere, at Fuad Sandbæk bare skyder langt udefra. Han skal angribe og sætte det op bagved. Så virkelig flot jab af den brasilianske. Godt low kick her. Der kommer han på højre hånd, Fuad Sandbæk. Der også fornægter lidt. Kan han have fundet rækkevidden nu? Og ser vi altså også igen på statistikken her, at vi har altså en Cardona, der har sendt dobbelt så mange slag afsted som Fuad Sandbæk, og altså også har connectet en del mere end Fuad Sandbæk indtil videre. Og det er altså også det, vi selv kan sidde og se herfra. Vi kan også se på Fuads højre øje, at han er altså blevet ramt et par gange, men virker så også som om, at han ikke rigtig får hovedbevægelsen med sig, når han går frem, og jeg bliver altså ramt af det her stive jab. Brasilianske Guilherme sender afsted. Godt forsøg på nedtagning for Sandbæk, der lige misser. Brasilianer ryster på hovedet af ham. Det er sjovt. Altså, nu har jeg ligesom set Cardona, han kommer med en Muay Thai baggrund, men det ligner faktisk mere boksning, altså både fodarbejde, den måde han vinkler på, og så de hurtige jabs. Et minut tilbage af anden omgang, eller første omgang, undskyld. Der lykkes det for Sandbæk at komme ind. For opvarmning, tager nedtagningen, og så er der altså 30 sekunder her på Sandbæk. ...25 sekunder. Det er som om han prøver at arbejde sig lidt ind på en guillotine, men bliver forsvaret fint af hans modstander. Så det er altså også her, de korte albuer kan komme til gavn.
Og så er vi altså i anden omgang. Ja. Fuat Sandberg